Hej, jeg fandt den her sjove ting i Superbrugsen. En HD videoprojektor til 150 kroner. Det var fuldstændig vanvittigt billigt. Man tænker, hvad der er galt? Og vi kan prøve at se, her står den. Og ikke alene er det en projektor, det er også en videoafspiller. Vi kan prøve at spille lidt her med lyd og det hele. Og hvis nu jeg lige putter fingeren hen over lyset på den her, sådan så vi får lidt kontrast her. Så det er jo noget vanvittigt. Man tænker, what's the catch? Og dem er der mange af. Men jeg synes alligevel, det var en sjov oplevelse, at man kunne få sådan en her. Så lad os prøve at kigge lidt nærmere på den. Så da jeg fandt den her i butikken, så den sådan her ud. Og man kan se den her ved siden af. Og så er der sådan et spec sheet på her til begge sider, og jamen lad os prøve at tage et kig på dem. Så på den ene side her, der står der, at den kan afspille musik og vise billeder og se video. Og det ser vi også her, at den kan. Og så modtager den en hel masse opløsninger. Og heromme på den anden side, så står der også, at den har den her opløsning på 1920x1080 pixels, så det er jo super godt. Så det første jeg oplevede, da jeg pakkede den ud, så i kassen der fulgte der også en hel fjernbetjening med og en brugermanual, men der er ingen strømforsyning. Okay, så det var første catch, men altså vi snakker 150 kroner. Der er så bare det, at det kabel, der følger med strømforsyningen, det er det forkerte. Fordi det her, det er USB-C og USB-A. Og hvis du har sådan en IKEA-strømforsyning her, og du så bruger en USB-A, og så føder den med, til den her USB-C, så vil den tænde, men ikke fungere. Så det skal de nok få en masse support sager på. Fordi at den her, den bruger 9 volt fra USB, og det kan i hvert fald den her strømforsyning kun levere, hvis du bruger USB-C-udgangen, naturligt nok. Så det var den første ting, at forkert kabel, og så du skal både have et USB-C kabel og en USB-C strømforsyning. Den fungerer både med IKEA's og med Apples egen, så det var altid noget. Der er også mulighed for at levere 12 volt, men desværre så er det et stik, jeg i min store samling ikke kunne finde. Et meget lille et, som vi ser her. Fordi det havde jo ellers været fint. Hvis der havde været 2 skrueterminaler i stedet for, så kunne jeg gøre nemmere ved det. Men okay, så langt så godt. Så skal man jo selvfølgelig have en USB-stik. Så tager vi den lige ud her og slukker for den, fordi jeg ikke gider høre på den. Det var nemlig det. Den larmer noget. Det var så det næste, jeg opdagede. Men det er ikke så slemt. Altså, det er ikke en vinende larmen, men den er der. Okay. Men der, hvor den falder helt igennem, og højtaleren er heller ikke fantastisk, men altså, hvad forventer du? Men der, hvor den falder helt igennem, der, hvad var fælden? Den står lige her. Oprindelig opløsning. 320x480 gemt på den aller sidste side her. Og det er jo sjovt, at databladet, det kunne godt være her. Her var der plads til det. Men der var sørme ikke plads til lige den detalje på hele den her side. Eller hele den her side. Så det var jo noget. Så de musikvideoer, jeg kan afspille fra den, dem har jeg så skaleret ned til den der opløsning og klippet dem. Det skal være 3-4, fordi joken er, at langt det meste indhold, man har jo i dag, det er jo 16x9. Og måden, den kan lave det, så det bliver vist korrekt, og at folk er ikke helt smalle i ansigtet, det er, at den bare klipper eller presser billedet ned. Så det her, det bliver til 180 i stedet for. Så vi er simpelthen gået fra 1080 pixels i højden til 180 pixels i højden. Ikke? Det var bare lige et lille nul til forskel. Oh, jo. Men så tænker jeg, så kan vi jo prøve at bruge noget, hvor at vi kan afspille den opløsning der. Eller hvad vi skal sige. Vi har en Super Nintendo her, som kan bruge den opløsning. Og jeg prøver faktisk også både med den her retro-kontrol, og så med... der er heller ikke nogen fod med. Det var så også lige en detalje. Men der er montering til fod. Så lad os lige prøve at tænde den igen.
Og der tæller vi derovre også. Nå. Men problemet er med Super Nintendo'en her, det er, at den sender 720p ind, men det bliver altså skaleret ned til en tredjedel. Og det kunne jo være, at det gik godt, men det gik ikke helt så godt. Men vi kan prøve at se, hvis den overhovedet vil tænde. Så skulle vi selvfølgelig sætte strøm i. Ja, det er jo godt. Det har vi lige her. Så kan man bruge den samme transformer, ikke? Det er sjovt. Sådan. Så nu tænder den der. Og så skal vi lige have source. Altså. Og de spil, den skal jo så sørge for at skalere til 3x4, fordi ja, så bliver de også bare i en mærkelig opløsning. Så derfor så jeg hackede den her Super Nintendo for at kunne gøre det. Jeg prøvede også at bruge min gamle, rigtige Super Nintendo med analog indgang, og det virker også. Men problemet er, at den er i PAL, så der er der så sort bar for oven og for neden. Og jeg har endda hacket den også til at output NTSC, men det vil den ikke modtage. Men vi har den altså her. Så lad os lige prøve at slukke lidt lys igen, så vi kan bedre se. Så ser vi også, at der er sådan en screen tearing på en meget underlig måde, sådan diagonalt hen over det hele. Altså jeg vil stadigvæk sige, det er noget brugbart, men hvis jeg laver nogle tests, så kan jeg se, at det ikke er helt rigtigt. Vi kan jo lige prøve at se her. Se mig spille her med en hånd. Se hun også går. Så altså den kunne faktisk bruges til det her formål. Som sådan en sjov ting at kunne tage med i en lille portabel en. Men altså man kan jo få masser af rigtig ordentlige portabel projekter her. Så. Hvad var det næste ting? Jo, jeg har faktisk sådan et lille testprogram, vi kan prøve at se det med. Så det er ret fedt. Der er også et testprogram til Super Nintendo her. Så hvis vi lige tager testpadden, lad os se. Så skal vi huske, hvordan det er. Nu kommer jeg til at bumpe til den med hånden her. Så vi har en, der hedder Bobo. Stripe Color Bars Bleed. Jeg kan ikke huske, hvad for en der er. Nu må vi lige se. Ja. Udmærket små test, men der er i hvert fald ikke alle striberne derimellem, så der er et eller andet, der er gået galt. Og det her, det skulle være checkerboard. Her skulle man så kunne se hver eneste pixels. Men lad os lige komme videre. Det var faktisk ikke den, jeg ville hen til. Skal vi lige gå en tilbage? Lad os prøve at se. Videotest. Der havde vi den, sådan. Og den her, jeg gerne ville vise. Så den her, den skulle vise alle striberne, og det går lige en lille smule galt i den horisontale. Så det lige skalerer lidt forkert. Og det er sådan lidt irriterende, at det kunne selvfølgelig være interessant at se, om man kunne få noget til at output dens native opløsning i det, og så køre en emulator på den vej her, så har vi på den anden led. Heller ikke helt præcis, men altså det går sådan nogenlunde. Så kan vi lige tæt på her, ikke? Så striberne de varierer. Den har ikke, der er et eller andet galt i opløsningen, der er skaleret forkert. Så det er ikke skaleret pixel perfekt. Men det er tæt på. Især den horisontale, den er overraskende tæt på. Fordi man skal huske det, der sker her nu, det er, at jeg har sat den her, eller jeg har sat Super Nintendo'en til at skalere bredden på den her led til 1280 pixels. Og de skal så
divideres præcis med 4 til at få 320 pixels på den her led. Men det er ikke det, der er Super Nintendos rigtige opløsning. Det er 254 eller sådan noget lignende. Så hver pixel bliver alligevel strukket en lille smule, men det er okay, fordi det skal den jo, fordi så bliver det ikke 4x3, og så bliver cirkler ikke lige. Ja, jeg ved alt for meget om det her. Men vi kommer tæt på, så jeg tror, som sådan et projekt, så kunne man godt se, om man kunne hacke den. Måske bruge en gammel Raspberry Pi med analog udgang. Det kunne også være sjovt. Nej, det ved jeg ikke. Fordi den har jo alligevel HDMI. Men det kunne være sjovt at få den til at virke. Pixel perfekt til at spille gamle emulatorspil i 320x240. Lad os lige få lidt mere lys her. Så den findes også på internettet her, og det er jo sådan set det utrolige i det, at den koster, og den bliver godt nok ved med at lyse der. Vi kan ikke putte fingeren henover der. Nej. 257 kroner på internettet, og så 17 kroner oveni i fragt, men så er den med strømforsyning. Så jeg synes, det er utroligt, at den kan sælges i Superbrugsen til 150 kroner. Det lyder som lidt som sådan en fejlproduktion, der så er blevet losset afsted. Det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald noget... Altså jeg vil sige, det største misvisende med det her, der står ingen steder, du skal have din egen strømforsyning. Og opløsningen er den opløsning, den modtager, ikke den opløsning, som den rent faktisk viser. Og så var der lige det forkerte kabel med. Men når det så er sagt, så hvis du skulle have de her to kabler alene, så er vi jo tæt op på de 150 kroner i en dansk butik. Så det er jo alligevel noget. Så hvis man kan lide at rode med sådan noget, så er den selvfølgelig sjov nok at tage ind. Men man skal godt nok lige have forventningsafstemt. Det, jeg sådan er mest ked af ved hele det her produkt, det er, at jeg ved godt, hvor det her ender af henne. Det er i den tredje verden, hvor folk spinker og sparer, så de har råd til at købe den her kasse her. Ikke? Så det var lige en månedsløn, der gik på at købe den her lille kasse, så de kunne endelig få en lille smule underholdning. Og så bliver de jo udsat for sådan noget her. Yes. Nå. Men tak for den her gang. Det var sådan en sjov lille indslag. Og jeg putter altså lige et link i bunden af den her video til en, der har lavet en ordentlig anmeldelse af forskellige portable projekter, du kan se i stedet for. Og jeg putter den også herop for en ekstra gang. Det er godt. Hej hej.